Ekstrabladet Skolefodbold-TV var taget til årets første kamp, der bød på pigernes kvartfinale mellem Karens Mindeskolen for Støvring og Kjellerup Skole for Kjellerup. Kampen endte 1-0 til Kjellerup Skole, og her er, hvad pigerne havde at sige efter kampen. Du scorede kampens eneste mål. Fortæl om det. Det var jo ikke så... det var bare noget... jeg fik den i dybden, og så trak jeg ind foran forsvar, og så skød jeg den ind i hjørnet. Ja. Er nogen, der på den anden side siden snakker om, at du var lidt offside? Hvad synes du selv? Nej, det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Nej. Ja, nu er første kamp, jeg ser med, at jeg har fået at vide, at I spiller skide godt fodbold, men det synes jeg er svært ved at se i dag. Ja, vi spiller ikke særlig godt i dag. Det er første kamp efter en lang periode, og vi spiller ikke alle sammen normalt sammen til hverdag, så vi skal lige finde os igen, og spiller ikke lige verdens bedste bane. Den er svær at sætte af på, når man skal i fart. I får jo minimum en kamp. Ja. Hvad siger du til det? Den vinder. I vinder. Selvfølgelig. Nu skal vi hele vejen. Hvad skal I gøre bedre næste gang? Vi skal være bedre til at snakke sammen. Og finde hinanden på banen. Ja. Og så skal vi være lidt mere aggressive. Og lige så glade som børnene var for Hajbo-slinge, lige så meget vil Ejler fra Kjellerup gerne til finalen i Aarhus. Med Fidus Bamsen? Ja. Kampen, er du overrasket over for det? Ja, lidt. Jeg synes virkelig, at vi alle sammen har spillet mega godt. Ja. I hvert fald synes jeg også, at vores midtbane har været rigtig god. Ja. Så jeg var lidt overrasket, ja. Og hvordan vil du betegne jeres indsats? Altså, vi har spillet sammen før. Vi kender hinanden rigtig godt, så vi ved sådan godt, hvad vi skal. Hvordan vi skal sige på den måde, så. Men ja, jeg synes i hvert fald, at vi også gjorde det rigtig godt. Modstanderne bliver jo bedre og bedre. Jeg tror, I kan blive ved med at holde stand dernede. Ja, jeg tror bare lige, vi skal lige i gang igen. Ellers så tror jeg, vi har en rigtig god chance i år. Nu er det jo ikke Parken, men til Aarhus og spille finale. Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Hvor meget gerne vil du det? Rigtig meget.